Her er lokationerne fra Sjov i gaden fra 1969 med Dirk Passer, Ove Sprogø, Ville Rentnau, Karl Stegger, Poul Bundgaard og Bodil Udsen. I filmen kører Dirk Passer hen til legetøjsbutikken her for at købe en bamse til den lille pige Vinnie. Og bamsen er noget, der går frem og tilbage mellem de gode og de onde i filmen, fordi at der er gemt narkotika i en af bamserne. Så den bliver splittet lidt ad af Ove Sprogø, som spiller karakteren Fløjten i filmen. Her ser man også Dirk Passer gå på Frederiksberg. Der kan man også kende facaden her. Også dørene er til at kende. Han skal hen med en ny bamse til pigen Vinnie. Og der er en sjov scene her med en fuld Poul Bundgaard og en sur kone til Bodil Udsen. Det er virkelig nogle skægge scener. Her går Dirk Passer så tilbage til den næste dør. Han leder efter nummer 9, som ikke rigtig findes. Og der er nogle sjove forklædninger i filmen her. Blandt andet her Ove Sprogø, hvor han kommer fra Gallup. Mum. Så er der... Her hvor de onde bor i filmen på Hotel Regina, som ligger i Reventlowsgade. Det er her på Sankt Hans Torv, at Dirk Passer, han er betjent og dirigerer trafikken i filmen. Jeg tænker, det må have været noget tilløbsstykke den dag, han stod derinde og gjorde det. Og her kan man også kende vejen i baggrunden. Her har jeg prøvet at finde den rigtige vinkel for filmen. Det er i hvert fald et kryds, som er meget genkendeligt, og man er ikke i tvivl om, at det er her, at filmen er optaget. Også her, hvor Karl Stegger han kommer ud af den her café. Og så løber han efter Karl Stegger ned ad vejen her. Her kan man også kende huset over i højre side, hvor de kører væk i bilen. Her er der nogle scener fra et meget mærkværdigt hus, som er sådan en observationstårn. Og der kommer de gående her med pigen Vinnie. Og hen til trappen her. Og der bliver hun så holdt fanget. Hun sætter bamsen, så... De ved, hvor hun er. Her kommer Dirk Passer ud af politistationen.
går herhen og snakker med Claus Rysk her. Og så fortæller han, hvor han har fået bamsen fra, og så ved han, hvor pigen er holdt fanget. Og så kommer der endnu en skøn forklædning i filmen her. Og her bliver de bakset ud af bagindgangen fra huset af. Og så kører de ud på den her vej. Og det er i hvert fald også til at kende.